I vores hverdag bruger vi meget plastik. I dag er rigtig mange ting lavet ud af plastik, da det er et let materiale og kan formes og farves på mange måder. Det kan også genbruges, så derfor er plastik rigtig effektivt. Det bruges til mange forskellige ting, blandt andet computere, covers, poser, maling og endda operationer. I Danmark sælges der hvert år omkring 500 kilo plastik, men hvordan fremstilles det? Plastik bliver fremstillet af restproduktet fra råolien. Restproduktet bliver ført igennem en proces, der hedder cracking. Cracking går ud på, at man udsætter restproduktet for høj varme. Varmen er mellem 700 og 900 grader. Restproduktet får et varmechok, og dens molekyler skiller sig og bliver cracket og binder sig sammen med dobbeltbindinger. Et eksempel på et stof, der kan blive cracket, er propan. Propan er en gas, som er lettere at anvende end bitumen. Propan er en alkan, og det vil sige, at den har en enkelt binding mellem C-atomerne og er mættet kulbrinte. Vi udsætter propan for høj varme, og molekylerne skiller sig. Propan er nu blevet til propan plus hydrogen. Propan er en alken, det vil sige, at der er en dobbeltbinding mellem C-atomerne. Propan er en monomer, og det vil sige, at den er lille og alene molekyle. Den ikke hænger sammen, og det skal laves til polymer, som er lange kæder af molekyler. Det bliver til polymer ved hjælp af tryk. Propan sammentrykkes i en beholder på ca. 30-40 bar. Denne proces hedder polymerisation. I processen omdannes de monomere molekyler til polymer. Polymer er lange kæder af C-atomer. Når processen er færdig, har vi en propan i pulverform. Forskellen på bioplast og plastik er blandt andet, at de er lavet af to forskellige ting. Plastik er jo fremstillet af et restprodukt af råolie, mens bioplast er lavet af bioetanol, fremstillet af gærede organiske produkter, f.eks. korn. Den mængde CO2 kornet optager, når den gror, er den samme mængde, som det udskilles, når den brændes af inden for et år. Og det vil sige, at bioplast er CO2-neutralt, og det ikke sviner. Det gode ved bioplast er, at det ikke er sundhedsskadeligt, og hvis råolien slipper op, har vi altid ressourcer til bioplast. Vi har også prøvet at lave en bioplast. Vi startede med at lave vores egen æblevin, som indeholder gær, sukker, vand og æbler for smagens skyld. Vi endte med en alkohol, som også kaldes etanol, på ca. 15%. Derefter destillerede vi det, så vi fik en højere alkohol. Vi tog vores alkohol ned i et reagensglas sammen med perlekatalysator og en pose forbundet. Så opvarmede vi reagensglasset, men man må aldrig opvarme selve etanolen eller glasulen, for så vil etanolen ikke blive cracket. Perlekatalysatoren er en slags igangsætter, så etanolen opvarmes hurtigere. Efter opvarmningsprocessen endte vi med en gas i posen, men hvordan ved vi, at det er eten? Etengas er brændbart, så derfor afprøvede vi vores flammekaster for at se, om det kan brænde. Ja. Vi har også afprøvet, om vores gas var eten ved hjælp af brumvand, da vores brumvand vil gå sammen med eten og skifte farve, som ses på billedet. Når brumvandet går sammen med eten, får man 1,2 diprometan. Det bruges blandt andet til benzin. Vi har lavet cracking af etanol til eten plus vand, hvor eten jo er en monomer. Men vi kan ikke lave eten til polymer, da det er alt for giftigt. Derfor gør vi det med svovl. Når små molekyler, det vil sige de monomer, binder sig sammen ved hjælp af varme, tryk og en igangsætter. De danner lange kæder af molekyler, også kaldet polymer. Det kaldes for polymerisationsprocessen. Vi kan se polymerisationsprocessen af svovl ved opvarmning. Man kan se, at det går fra pulverform til flydende, altså polymer. Plastiksvovl er ustabil, og derfor vil det omdanne sig til gul krystallisk svovl, S8. Efter polymerisationsprocessen er det tid til støbning. Vi har fremstillet vores egen plast ved hjælp af varme, tryk og polystyrenkugler, som endte med at blive til flamingo i vores forsøg. I industrien støber man plastik i store forme. Inden støbning tilsætter man tilsætningsstoffer. Det kan være farve, blødgørende eller hærder. Derefter støber man det, og sådan ender man med et iPhone-cover.